Sådan. Se så at komme til Hugo. Til dig selv. 200. Det var for meget for det lort. Hugo, har du slået dig? Jeg sagde det jo. Hugo, er du all right? Hvor er jeg? Du kan betragte det som om, at du er på biludstilling. Værsgod. Her er jeg, bongen. Nu skal vi ud og finde en Cadillac. Til Arthur!